Andet lag sokkelpap ved hjørner. Ved hjørner udføres det andet lag sokkelpap af et passtykke, der skal sikre, at de to nederste skifter af bagmuren i hjørnen som minimum er dækket. Passtykket er tildannet af et ca. 70 cm langt stykke pap, der midt på er tilført et snit i den del, der skal ligge vandret. Snittets længde bestemmes af afstanden fra bagmuren til forkanten af soklen. Det er vigtigt at bemærke, at et længere snit kan give åbninger i den lodrette del af fugtspæren, og dermed give risiko for, at der kan ledes vand ind i bagmuren. Passtykket skrues eller klæbes op. Ved klæbning af det andet lag sokkelpap kan mursten med fordel anvendes til at holde pappen på plads, indtil klæberen er hærdet. De gennemgående baner sættes derefter op. Husk, at alle samlinger udføres generelt med et overlap på 100 mm. Til sidst fuges langs alle kanter i samlingerne. Som klæbemiddel anvendes f.eks. asfaltklæber med klæbeforbedrer, som fås i patroner til fugepistol.